vores fremtidsløse tidsalder. Et digt af Kenneth Denne Christensen. 3. april 2020. Vores fremtidsløse tidsalder. Verden formes stadig, sikre usikkerheder tager fat, også i viserne på dommedagsuret. Virkeligheden ændrer sig fra drømmesyner til ægte mareridt. Vi lever uden fremtid. Vi er allerede historiske minder. Den fremtid, vi kan få, er at se tilbage. Melankoli og nostalgi er mine trofaste venner uden selskab. Vi ledsager hinanden i toget mod afgrunden. Toget kører og accelererer mod endestationen. Toget kan ikke afspores. Rodløs angst er dybt forplantet i fortvivlelsens klippegrund. Hvordan kan timerne fortsætte? Hvor er den rigtige godthåbsvej? Vend, finder redningskransen i denne fremtidsløse tidsalder.